Jeg kan godt lide, hvor meget fokus der bliver sat på den individuelle. Jeg kan lide stemningen, der er fællesskabet, der også er her. Altså, så snart man går ind i klassen, så kommer der en lærer med arbejdsbukser på, et kæmpe smil. Det er dejligt afslappet at gå her. Det er ikke noget med, at du skal kunne et vist niveau i matematik, eller i dansk, eller hvad nu ellers. Jeg kan godt lide fællesskabet ved FGU, og så også, lærerne, og så nogle af tingene, vi prøver det. Og så er jeg også ret glad for de sådan ting, man får ved FGU, så som løn og så mad. Jeg kan godt lide det sammenhold, der er, og at der ikke er det der kæmpe store pres, som du vil få ved andre uddannelsessteder. Meget af det arbejde, vi laver, det er fuldstændig frit. Det er lige op til, hvad man selv har lyst til at arbejde med, og det er jo mega fedt.